I vores del af landet vil under alle omstændigheder være en god investering. Tak skal du have. Juletiden giver butikstyve julelys i øjnene. De gemmer sig blandt de mange kunder i butikkerne, og det gør det svært for vagterne. Nede på hvad, siger du? Dernede. Det kunne de godt. De vil gerne bruge en vagt. Vil det nu? Ja. Vi er med vagt Lars Sørensen på arbejde i Føtex i Thisted. Der er lige sket, at det er blevet kaldt ned i parfumeafdelingen nu her. Nu må de bruge for en vagt dernede. Så nu går vi lige dernede. Her op mod jul er Lars Sørensens arbejdsdage mere hektiske end normalt. Det er sådan op til sådan en højtid her. Der kan godt være meget at se til med hensyn til mange mennesker, og så med hensyn til, at folk de tror, at i og med, at jo flere mennesker der er, så nemmere ligesom at slippe afsted med noget, som ikke tilhører en. Hvad siger vi? Det er ham herren, der står derhenne. Så han tager et eller andet fra sidelomme, men jeg er ikke sikker på, om det er bare nogle briller, han har taget derfra. Nej, du er sikker på, at han har puttet noget i... Det er jeg ikke 100 på, men nej. Nej, så... Men vi tager ham ved kassen, når han kommer dertil, hvis det er. Lars Sørensen får et tip om en mand, som tilsyneladende har puttet noget i sin lomme. Nu går jeg til kassen, og så venter jeg på, at vedkommende kommer ud til kasseapparatet. Efter en halv times venten ved kasseapparaterne går manden, som Lars Sørensen har en mistanke til, igennem kassen, uden at tyverialarmen går i gang. Han har fået kolde fødder. Han så mig derinde i butikken, og han er blevet rej, kan man sige. Og det er også den effekt, vi skal sætte ud til dem, der vil tage ind i butikken. For en god ordens skyld skal jeg tilføje, at ingen af de viste var den mistænkte. Det intelligente og miljøvenlige H2 College i Herning